Der er nu ikke noget som at efter en endt arbejdsdag, og så bare tage ud og bare nyde solskinnet. Jeg er taget ud til Egå Engsø. Jeg er faktisk gået lidt afsides for Engsøen, fordi at der er så mange, der går rundt her. Det kan man jo ikke få tænkt dem i, men det gør det jo en lille bitte smule svært at gå og prøve at samle sine tanker om at snakke. Jeg ved ikke, der er et eller andet, der er gået, jeg vil ikke kalde det galt, men der er en eller anden begrænsning, en eller anden ting inde i mig, som har gjort det svært for mig, synes jeg, her på det sidste at lave YouTube-vlogs. Det du så ikke ved, og det du ikke har set, det er, at jeg lige fortalt alt det her en gang, men så viste det sig, at kameraet af en eller anden underlig årsag overhovedet ikke filmet. Så nu kan jeg så lige tage det hele om en gang til. Og det gør det jo endnu mere akavet. Fordi der er nemlig det her med at snakke omkring det her med, at jeg er startet på arbejde og fået mig et nyt arbejde, som gør det lidt svært også at finde tid og ro og sådan noget til vloggen. Men en anden ting er også, at den bekymring og det samtaleemne, det synes jeg lidt har præget mine videoer. De sidste 10 videoer måske. Men det, der er paradokset lidt i det, det er, at jeg har haft det som top of mind i mit hoved. Og jeg har haft det som noget, jeg godt vil snakke om, og som noget, jeg også har snakket om i nogle af videoerne. Men så har jeg efterfølgende, har jeg så valgt at undlade det igen. Så det vil sige, at jeg er ikke helt sikker på, om det reelt set er kommet ud. Eller om det bare er noget, som jeg har sagt til et kamera, som jeg har så slettet i redigeringen efterfølgende. Så nu vil jeg forsøge at se, om jeg kan sige det til et kamera her, og så kan vi få det med. Og så er det sagt. Så beklager jeg altså for dig, som er sådan regular på vloggen her, at det er noget, jeg har sagt 20.000 gange. Men jeg må åbenbart erkende, at når det er sådan at top of mind hele tiden i mit hoved, og det er noget, jeg tænker over, så er det måske også noget, der er godt nok at få formidlet ud. Så here it goes. Jeg tror, det er fordi, at jeg sætter min måde at lave vlog lidt i bås, og begrænser mig lidt til, hvad jeg sådan selv forestiller mig, at en YouTube-video er. Fordi jeg vil jo gerne have, at alle mine videoer, når jeg laver vlogs og så videre, de har en start, en midte og en slutning. Men når jeg er nødt til at afsætte det halve af min dag til at gå på arbejde, hvor du ikke rigtig kan være med, så bliver det jo en udfordring for mig at lave sådan en konstellation. Så ved jeg godt, at så vil du sikkert bare sige, at du kan bare sammensætte det af mange forskellige dage, og man kan jo sætte det sammen. Og ja, det ved jeg jo godt i princippet, at man kan, men jeg har bare svært ved at sætte det sammen i mit hoved. Og det kan jeg godt mærke, det er sådan, det er et regnestykke, jeg prøver på at få til at gå op hele tiden. Og så kan jeg mærke, at så begynder mine overtænkninger omkring det her med, jamen, er der så overhovedet der nogen, der gider at se på det? Og vil du så bare overhovedet være med til at se mine YouTube-videoer? Og så snart den tanke, den bliver sagt, så kommer der bare en anden tanke og angriber den. Bang! Der slår mig i hovedet og siger, det der, Christian, det gider vi ikke at høre på. Fordi jeg har bare set det så mange gange. Ingen navne nævnt, ingen glemt, eller hvad man siger. At der er nogle mennesker, som hele tiden sådan siger, nå, men så kan det da måske også bare være, at jeg skal lade være med at lave YouTube-videoer. Og det er bare, skal vi nu bare være ærlige, det er noget af det værste i hele verden, når man siger det. Og det vil jeg bare lige pointere en gang for alle. Det er overhovedet ikke der, vi er på vej hen. Langt fra der, vi er på vej hen. Jeg vil rigtig gerne lave videoer, og jeg laver ikke videoer for andres skyld. Jeg laver basically de her for min egen skyld, fordi jeg synes, det er hyggeligt, og fordi jeg synes, det er
god terapi og en god måde, hvorpå man kan reflektere over forskellige ting. Så bestemt ikke vil jeg krediteres for at sige, at noget som helst skulle være slut, men jeg har bare nødt til også at på en eller anden måde få sagt det her højt og få det lidt ud af systemet en gang for alle, at det her det rent faktisk er noget, jeg sådan går og tænker over. Ja, jeg ved ikke, jeg siger det jo heller ikke engang højt for at få et facit på det, eller få dit input på det. Men nu er det i hvert fald bare sagt højt. Og sådan er det. Så går jeg så lige og overvejer, om det, jeg så skal flette ind nu, det er, at jeg sætter pris på kommentarerne. Men det er min hjerne allerede i gang med at skille mig ud over, at det skal jeg ikke blive ved med at fucking at sige hver eneste gang, fordi det er jo en kæmpe kliché. Men ja, okay, så siger jeg det så alligevel. Det fatter du simpelthen ikke, hvor meget at det i virkeligheden betyder, når du gider at kommentere og gider og skrive en kommentar. Det betyder rigtig meget. Det er der nogen af jer, der gør. Jeg er rigtig glad for det. Men jeg må indrømme og sige, at det, jeg bliver lige sådan en ekstra lille bitte flødeskum oven på kransekagen glad for at se, det er, når nye kommer ind. Voldfedt. Virkelig, virkelig fedt. Så det skal du endelig ikke, hvis du sidder derude og ikke har kommenteret endnu, og du sådan tænker, hvorfor skulle jeg lægge en kommentar? Hvis der er et eller andet, så endelig skriv. Det er noget af det fedeste ved det at lave YouTube. Og nu gider vi ikke at snakke om det i lang tid. Og du må virkelig godt holde mig op på det her. Jeg skal have på puklen, hvis jeg snakker mere om det, for jeg er ved at være træt af det selv. Jeg er ved at være træt af at høre på det. Så ikke mere at snakke om det nu. En anden ting, jeg dog godt gider at snakke om, det er faktisk, at jeg har været... Ej, det blæser. Jeg håber, I kan høre, hvad jeg siger. En anden ting, jeg godt gider at snakke om, det var, at jeg i weekenden var ude og prøve den første døgnåbne, ubemandede Føtex-butik. Det har du sikkert hørt om i nyhederne. Føtex Go var jeg inde forbi, på Trøjborg og prøve ind i Aarhus. Lynhurtigt, hvis du ikke lige skulle være opdateret på det, så er det sådan, at man har åbnet en Føtex, hvor der ingen medarbejdere er. Du scanner dit betalingskort, når du går ind, og så sidder der en masse kameraer oppe i loftet, der ligesom registrerer, at du putter varer ned i din pose eller tager varer. Og når du så trykker dig ud igen, jamen så går du bare, og så trækker de selv pengene på kortet. Jeg så vel, jeg kan ikke huske hvor mange år det er siden, at jeg så, at der var nogle butikker i USA, nogle Amazon-butikker, der startede det der koncept. Og det er jo bare et spørgsmål om tid, før det vil komme til Danmark. Og nu er det her så. Jeg synes, det var smart nok. Altså, jeg købte mig bare en pose chips. Eller jeg tror, der var tilbud på to pose chips, så jeg købte to pose chips og en sodavand. Og så var det det. Og det var fint nok. Der er ikke noget, der var ikke noget sådan særligt til det. Om det er kommet for at blive... Det ved jeg ikke. Altså, jeg tror personligt selv, at jeg vil sætte mere pris på at handle i et normalt supermarked, men jeg kan også godt forstå dem, der har behovet for uden for åbningstid og så videre at komme ind og handle. Altså, jeg vil sige, det jeg lå mest mærke til, det var, at der blandt andet, fordi at døren den går op så meget, som den gør, og det er en relativt lille butik, så var der rigtig mange, lå der rigtig mange blade inde i butikken, fordi det er jo selvfølgelig blæst ind her i efteråret, og det bliver jo ikke ryddet op, fordi at der jo ikke er noget personale til at holde øje med butikken. Så den virker sådan en musset, og det tror jeg måske, hvis man ikke passer på, at den kan risikere at blive sådan generelt. Det er sådan det eneste. Jeg tror ikke på, at man skal være bange for at miste arbejdspladser på det her, fordi at jeg tror bare, der er brug for, at der er noget form for personale. Men det er der altså ikke til, hvis man bare lige skal ned og hente en liter mælk, eller man lige skal købe en pose chips eller sådan noget der, så kan jeg godt se, så behøves der jo ikke være personale. Og det er ret convenient at kunne gøre det
klokken lort om natten. Altså, det synes jeg fungerer fint. Og hey, så skal jeg da love for, at en af mine små kæpheste, som jeg godt kan lide at diskutere lidt privat, den gode forbrugerombudsmand, han kom rigtigt i vælten. Jeg synes, det er ret spændende at følge denne her debat og den her diskussion. Og jeg synes ikke mindst, det er ret interessant at høre folk, der ikke er involveret i det på den ene eller anden måde's take på det, som bliver, hvis du spørger mig, en lille bitte smule skinger. Jeg har sparsomt sat mig ind i, hvordan det hænger sammen, fordi jeg er ikke så affektet af det. Jeg har ikke et firma. Jeg er ikke, vil jeg sige, en influencer. Så, altså, jeg kan ikke rigtig se. Jeg har lidt en gratis billet af det her. Jeg lever ikke af at lave YouTube eller at lave Instagram-opslag. Men jeg lærer alligevel. Men jeg kan alligevel ikke lade være med at betragte, hvordan at jeg synes, det er en lidt skæv måde, vi griber det hele an. Hvis med al respekt for de mennesker, som har det her, og som har YouTube, Instagram, influencing, eller hvad man kalder det, som en levevej, så synes jeg ikke, at det klæder det særlig godt, at man fordummer det her problem, der er. Og jeg synes, at det burde være sådan, at man i stedet for alle sammen for sig forsøger at råbe op om det her, at man samler sig og organiserer sig og går til det her med en samlet dialog. Jeg har sådan lagt lidt mærke til, at der er få meget toneangivende YouTubere, der sådan har været ude og kommentere omkring det her. Og det begynder sådan at blive sådan, at deres ord er ligesom lov. Og fordi forbrugerombudsmanden ikke lige har en YouTube-profil eller en Instagram-konto, hvor han lige sidder og siger, jo, hvad så bloggen? Så er det lige pludselig de her toneangivende YouTubere, der ligesom har ret, fordi at de larmer mest. Og det synes jeg er en lille bitte smule synd for debatten, fordi med rette, og faktisk det som er sagens kerne, så sidder der nogle forbrugere og nogle consumer af det, de her YouTubere de laver. Og bare æder det, der bliver sagt af de her YouTubere råt for usødet. Uden som, altså, nærmest uden at stille et eneste kritisk spørgsmål til det. Og det synes jeg jo rammer lidt hovedet på sømmet i forbindelse med det, forbrugerombudsmanden har været ude at sige omkring det at lave reklame. Jeg kan ikke lade være med at tænke lidt på, uden at jeg i øvrigt skal rive op i gamle sår, men at tænke lidt på den historie, der var for flere år siden, hvor en fiskerestaurant i Nordjylland ville ekspandere og åbne mange forskellige fiskeforretninger. Og det skulle så hedde Jensens Fiskehus. Og det var Jensens Bøfhus ikke skide glad for. Men fordi det blev gjort på en lidt uelegant måde, så fik Jensens Fiskehus ligesom alle med på bølgen, jeg selv inklusiv faktisk, om at det var også for galt og føj for satan og sådan nogle ting. Og fordi at Jensens Bøfhus dengang og til stadighed ikke er et særligt stærkt brand, så folk kender det, men de har ikke så stor respekt for det, virker det til. Så var det lige pludselig Jensens Bøfhus, der var på trods af, at de jo faktisk havde en ret valid sag. Nemlig det, at det går ikke, at der er nogen, der kalder sig Jensens Fiskerestaurant eller Fiskehus. Og de åbner en masse forskellige restauranter, hvis det så kan jeg se os med Jensens Bøfhus. Ligesom, at jeg heller ikke tror, Coca-Cola
bliver rigtig glad for, at man laver en drik, der hedder Coca-Cola, og sælger den på alle tankstationer. Fordi så er det ligesom om, at Coca-Colas markedsføring, det bliver, ja, det kan ligesom bløde lidt over i det, og det duer ikke. Og hvor vil jeg så hen med det? Jo, jeg tror, at det måske er en meget god idé, sådan helt generelt, at forbrugerombudsmanden reagerer på det her, ud fra, at der er noget at reagere fra, eller til, eller på, forstået på den måde, at hvis der nu ikke var nogen problemer, og der ikke var nogen, der prøvede på at snyde, prøvede på at mislede, prøvede på at gøre nogle ret trælse ting, jamen så var der nok heller ikke nogen grund til at gå ud og politianmelde nogen, og der var nok heller ikke nogen grund til at gå ud og sige, her indskærper vi over for jer. Og så synes jeg, med al respekt, det værste vi kan gøre, det er at begynde at klovne det. Og begynde sådan at sige, så må du ikke gøre sådan her, og gøre det endnu værre og endnu fordummende med det her hashtag reklamepis, som folk de siger så i et væk, og bare, du ved, og så bruger argumentationen nu. Jamen, der står jo, at, det er jo bare fordi, det kan jo muligvis være, at du vil så begøre. Drop det. Helt seriøst. Drop det. Meld jer ind i en fagforening, organiserer jer, og så få tingene ordnet, og få snakket om det på en saglig måde. Det er, altså, jeg kan se, at man ikke kan gøre andet. Nå, nu vil jeg gå. Jeg er så pisse spændt på, om hvad den her mikrofon kan, fordi den får kæmpe test lige nu. Motorvej herude. Kæmpe blæs på. Det larmer helvede til. Så nu vil jeg sætte mine AirPods i ørerne. Og så vil jeg gå resten af turen rundt. Vi har gået 6,5 km i dag. Så det er dejligt.